Hallo, så folkens, det er Flødebånd her, og i dag skal vi kigge på noget mere Roblox Simulator Games-serie. Og vi springer lidt over, fordi det giver faktisk mere mening at tage et tool-design, og jeg har lavet det her orange, det er fordi mappet er ikke færdigt, player-setup-skriptet er ikke færdigt, bevægelsesystemet er sådan set heller ikke helt færdigt, der kigger vi lidt på lidt senere, og gyen er heller ikke helt færdig. Men i dag skal vi lave noget tools. Og der bruger vi altså et helt andet program, fordi det er meget, meget nemmere. Det hedder, du kan bruge Blender, du kan bruge det her sketch, Google SketchUp 8, bruger jeg. Jeg lægger et link til det i beskrivelsen, hvis jeg kan finde linket igen. Det man tager, så tager man nemlig at lave sådan en firkant her. Og sådan en lang en her. Så tager vi, jeg siger, ned cirka, ja, noget stand. Jeg vil godt have en kniv. Måske skulle den være længere op i virkeligheden. Der. Ja, det tror jeg ser bedre ud. Og så tager vi lige og tegner. Cirka lige her. Vi skal lige have trækket den her lidt ud, for at se den. Og så tager vi og trykker lidt op her. Og ser om vi kan slette den her. Det kan vi ikke. Men nu har vi faktisk en kniv. Jeg går altså lige ud og henter min kniv. Yes. Så vi har en kniv, men jeg synes ikke, den er så pæn, og jeg ved godt, hvorfor. Det er fordi, at vi skal have, den skal være rundt heroppe i toppen igen. Cirka der måske. Ja, jeg kan se, det hjælper en del på det. Og min kniv har også sådan et lille indhak her. Vi prøver lige at se på det. Og det synes jeg ikke så pænt ud, så det sletter vi lige igen. Skal have fat i et tekstur. Metal. Det passer ikke rigtigt. Ja, se, det ser bedre ud. Så. Det vi bare lige sørge for. Vi skal lige have slettet resten af den her over. Den skal vi ikke bruge. Ikke den der, men den der. Så den der. Sådan der, og så skal vi have sat mere på. Og vi skal lige her. Sådan der. Så har vi en kniv. Og det kan godt være, at jeg arbejder lidt mere med videre. Det vi så gør, er, at vi tager og markerer hele kniven. Og så går vi op i fil. Export. 3D model. Og så skal vi lige huske, at den skal til at sætte og export texture map også. Og
Og så sætter vi den, jeg går lige ind i dokumenter en gang. Og så siger vi knife. Så går vi ind i, i Roblox Studio. Og så siger vi, vi starter med at importere den, fordi den bliver rigtig, rigtig stort. Så vi gør det, at vi går ind og finder meshpart. Nede i meshparten finder vi lige meshparten her. Der kan vi klikke her, og så skal vi lige klikke her på alle filerne. Og så skal vi finde den, der hedder kniv. Og den der er meget stor sjælden. Vil du vise os modellen? Ja tak. Der er også lokationsdata, vil du lægge? Nej tak. I kan se. Nu kan se, den er pænt stor. Det er meningen, at det er den her, man skal samle op med. Så vi tager lige og resizer den pænt meget ned. Og vi skal nok resize. Den skal være lidt større på den led. Lad os prøve at lige gå hen og se. Den er stadigvæk pænt stor. Vi går lige hen og ser på min karakter. Den er stadigvæk pænt stor, så vi skal gøre den mindre endnu. Så det gør vi lige. Den vej. Den vej. Den vej. Måske lidt også den vej. Nu har den vist en... Nu har den en nogenlunde størrelse. Det vi så gør, det er vigtigt, at vi kalder den her for en handle. Og så laver vi tools. Og den kalder vi for kitchen knife. Og der tager vi og propper den ind i. Og så for at vi lige skal placere den, skal I bare se her. Handle. Og så gør vi det, jeg har et plugin, der hedder Tool Grip Editor. Og det kan du finde ved at gå ind i Manas plugin, C++ her, og så søge på Tool Grip Editor. Jeg lægger også et link til det, hvis jeg kan finde det. Og der er skal jeg se, der er, den er gratis. Men eller er det den, der koster 5? Nej, fordi det er den med fra Eggemos. Jeg mener, den er gratis. Men det vi gør her, det er, at vi klikker på toolet og siger Tool Grip Editor, og så kommer der et eller andet sted i verden. Den kommer så dernede, der kan vi jo ikke se noget som helst. Det vi kan godt se. Der kan jeg se, at den holder helt, helt forkert. Så den flytter vi lige her. Og sæt, så kan vi rotere den en gang. Og det var den røde, jeg gerne vil rotere først. Og så den blå her. Så holder han den meget bedre. Det tror jeg er meget fint. Og så klikker man på den igen, og så er den fin. Det vi så skal nu. Det er, at vi skal lægge den væk herfra. Den skal ikke være tilgængelig her. Vi skal gøre noget mere. Vi skal gå ned. Det, den hedder, can be dropped. Nej, tak.
Og så siger vi Ctrl X, og så går vi ned i den, der hedder Server Storage. Og så laver vi en, der hedder Tools. Og Shift Ctrl V. Og inde i den her laver vi altså lige en faktisk en number value, som hedder headscale, og den skal vi kun bruge på serveren, og den bruger A. Fordi man kunne godt lave det, at det var klienten, der sendte det, men så var det nemt at snyde. Så det gør vi ikke. Og så gør vi den her, så siger vi local. Den skal vi selvfølgelig ændre her til. Vi laver lige en parentes, eller ikke parentes, to streger. Det bliver så kommentar. Loading saved tools. Men lige nu, for nu. Så siger vi local tool, er det lige med game.serverStorage.tools.kitchenknife:clone.tool.parent er lige med player dot backpack. Og nu hvis vi har klikket play, så skulle vi meget gerne have et tool nu. Hvorfor har vi ikke det? Tool player backpack. Og så kloner vi toolet, og så sætter vi den ind i backpack. Skal det være med lille h-handlen måske? Vi prøver lige at fejlfinde. Det kunne være, at vi skulle prøve det. Vi laver lige en funktion. Vi siger local function toolgiver. Fordi jeg tænker, at det måske fordi den giver det for hurtigt. Og så siger vi player. Så charter. Added. Connect function. Alright, den skal vi tage en player med. Local function. Det her, vi kommer ikke til at vække. Så, nu fik jeg det fikset, og det var meget simpelt. Nu har vi en toolgiver, vi kunne også godt have lavet. Men det er måske meget godt at have en toolgiver, fordi så kan vi load et tool bagefter.
Og vi skal lige se her. Fixed loaded shuffle tool. Så de ikke skal equipped toolsene i shoppen hver gang. Men det var, vi lavede charts. Lave lige en variable, hvor vi har karakteren. Eller vi venter lige på, den kommer, hvis det er. Og så giver vi toolet. Og så har vi toolet, og han skulle være med stort H. Ellers så virker det ikke. Det virker lidt mærkeligt, at man skal samle op med en kniv, men det var det, jeg tænkte på. Jeg kunne tænke, der var meget ueffektivt. Og det var sådan set tool-designet. Så lægger vi lige noget orange på der. Næste gang skal vi kigge på Harvest Item Design og Harvest Script. Men smid mig gerne en like, hvis du kan lide videoen. Smid mig gerne en kommentar. Det er meget gerne med venner, bekendte og familie. Hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe. Så skal du være med at få fremmede indhold på min kanal. Og så ses vi bare i næste video eller over livestream. Farvel, folkens.